Og altså Fortuna, der presser på lige nu. Og der, stor chance. Og der er scoring. 1-0 til Fortuna. Den er lige præcis over. Jeg tror, det var Camilla Kur, der får den sidste vej. Er ved at være oppe i omdring. Det er godt lavet det her. Og så er alle god gang 3. Og så scoring fra Tiffany Weimer. Det er altså et fantastisk mål, det der. Fuldstændig sat på hælene. Skovbakken forsvaret. Lavede hun 3 tunneller, eller? Det var simpelthen 3 tunneller, tror jeg, i træk, hun lavede. Det har jeg aldrig set før, tror jeg ikke. Tiffany Weimer, værsgo. Amerikansk spiller, altså vi får den altså her igen. 1, 2, 3. Nej. Laver en tunnel på målmanden også, det er lige før. Og trækker ind i banen igen. God bold her. Karoline Schmidt. Og 3-0 til Fortuna Hjørring. Det er altså en rigtig fin aflevering, hun får så, Karoline Schmidt. Og behandler den altså efter fortjeneste. Jeg har nogle nye spillere, Line Munk og Stine Pedersen osv., som også lige skal finde deres rolle på holdet, så jeg tror også, det er et hold, der vil vokse i løbet af sæsonen og blive endnu bedre. Men i dag har simpelthen har forskellen bare været for stor. Igbo forlænger den. Og den er stadigvæk fri, der er ikke dømt noget, og så står det 4-0. Chichi Igbo. Og så er den her kamp altså lukket, hvis den ikke var før. Chichi Igbo er så til 4-0. Her er endnu en stor chance. Og så står den 5-0 til Fortuna Hjørring. Chichi Igbo. Andet mål i kampen. Og en 5-0. Losing er det jo snart. De får så Skovbakken. Ikke en særlig god afslutning på kampen. De får så... Nej, det er ærgerligt, at de ikke får en bedre afslutning. Men omvendt så må man sige, at Chichi, hun er kommet tilbage i 3F-ligaen for alvor nu der. Med 2 fine scoringer i dag. Det er rimelig køligt det her.